Jeg hedder Loftur. Jeg er køkkenchef og den ansvarlige for restaurant 1971. Her på 1971 går vi meget op i at lave klassiske danske retter, som stegt lever, pariserbøf og selvfølgelig højbelagt smørbrød. Old school is a new school. For os er det vigtigt, at vi arbejder med Frederiksbergs traditioner og historier. Vi bruger de lokale råvarer, vi støtter det lokale erhvervsliv, vi køber St. Thomas ost, og vi får lavet vores helt egen pilsner fra Frederiksberg Bryghus. Husk 1971, når du skal ud og spise. Til frokost og også om aftenen. Vi glæder os til at lave mad til jer og byder jer velkomne til vores hyggelige familierestaurant i hjertet af Frederiksberg.